Sådan der, så fik vi hul igennem. Hvad hedder du? Naja. Naja? Naja, hvor gammel er du? 7 år. 7 år? Naja, hvilken klasse går du i? I første. I første klasse? Nej, det er nu går i første klasse. Så skal vi da trylle med noget rigtig, rigtig sejt. Skal du bare se, Naja? Det vi skal trylle med, det er noget for simpelt som en fødselsdagsserviet. Naja, prøv at tage fat om hjørnet af servietten. Hold den højt i luften. Vifte med den. Er det ikke fedt? Ja. Naja, så prøver du at komme herover en gang, så lægger du den på pladen. Sådan der sætter låg på. Rigtig godt, Naja. Når jeg tæller til 3, så svinger du hånden henover. Så siger alle sammen hokus pokus, og så forvandler servietten sig. Er I klar? På 3. 1, 2, 3. Rigtig godt. Og wow! Hold da helt op. En due. Hvad siger I så, mine damer og herrer? Ja, nu skal I bare se.